fået vej over til Langelands Efterskole. Jeg er blevet inviteret til at lave en lille kunsthappening. Jeg har foreslået, at vi genindspiller, eller skal man sige, laver en performance over The Columbine Shooting fra 1999. Det er 10 år siden, det skete. Det må være et hver skoles mareridt at skulle forholde sig til sådan ting. Hvordan tror du, de vil tage den og gennemføre Columbine Shooting som happening? Jeg tror, de vil synes, det er fantastisk at få lov at komme ud på lidt dyb vand. Jeg hedder Christian, og jeg er blevet inviteret her i dag til at lave en lille leg, en kunstleg. Og hvert hold skal lave en række fotografier, der viser, hvad der skete den dag, der kom to psykopater og skød vildt om sig på Langelands Efterskole. Prøv at beskrive din følelse. Jamen, når jeg går rundt og ser, hvor hæftigt de spiller, så... Det virker for mig som om, at vi tager det helt alvorligt, som vi vil gøre det, fordi det er os, der har børn. Eller hvordan er det? Jeg er slet ikke en eneste, der siger, at det her er for uhyggeligt. Ja. Og der er sådan nogle blodige håndtryk og blod. De kan alle de der scener, de kan alt det der. Hvor hold da op. Det har de fra vores tv. Ja, det har de. Jeg kan godt se det. Men det kan man sige, på den måde er det jo mislykket, fordi jeg vil gerne have gjort dem bange. Nu er det kun læreren, der er blevet bange. Ja. De er til gengæld rigtig bange. De går jo også selv ind og siger til dem, nej, prøv at sigte på mig her, eller prøv, og de bliver jo ved med sådan at række til, og også lige understrege, det er noget, vi leger. Ja. Prøv at skyde mig igen. Det er sgu god fantasi. Men I har også nogen, hvor der både morderen og offeret er på? Ja. Så om 5-10 minutter, så skal jeg jo aflevere disken, eller? Okay, jeg synes, det har været ekstremt godt gennemført, det må jeg sige. Jeg, som sagt, da vi startede, det var et eksperiment for mit vedkommende. Jeg har aldrig prøvet det før. Det var en tanke, og så gav vi tanken form, og nu hænger der de her, jeg vil sige, ret stærke kunstværker. Kan vi ikke få en af kunstlærerne herover? Fra et kunstnerisk synspunkt, sådan et professionelt kunstnerisk synspunkt, kan du overhovedet bruge det her til noget? Altså, min mor vil ikke synes, det er kunst. Men jeg synes, det er det helt sikkert. Det gør virkelig noget ved mig, jeg kan næsten ikke holde. Prøv at forklare, hvad er det for nogle ting i det, der gør det? Det er fantastisk billedopbygning i nogle af... Prøv at pege på noget konkret. Det er næsten dem alle sammen. Jeg er chokeret over, hvor tæt det er på, at når man ser sådan nogle billeder fra Østeuropa eller Afrika, eller sådan nogle, hvor der er nogle tosser, der har skudt et eller andet og taget billeder selv for at blære sig med det. Og det er meget tæt på den der æstetik omkring det der. Det fungerer rigtig godt, det gør de altså. Hvad skal der til, før det er kunst? Kan jeg lide det her? Kan jeg ikke lide det her? Kan jeg lide, hvad der sker på billedet? Kunne du lide det her nok til at hænge det op hjemme i din dagligstue? Nej. Egentlig næsten mere spændende at lave det, end at se de færdige billeder. Man tænker over, at det sker i virkeligheden. Det er først så virkelig uhyggeligt. Hvad der bliver sagt til omverdenen? Der bliver sagt 10 ting på en gang, og det er det, der er svært. Altså, der bliver sagt en masse støj, og så må folk ligesom selv vokse op og navigere i den støj. Og man må stole på sig selv, når man udtrykker sig på en eller anden måde i den kunstneriske rum, at det er instinktivt. Og man må håbe, at ens instinkter har ret, at man ikke ender som to tosser, der skrunder og skyder på skoler. En af konklusionerne er jo, at lærerne var jo langt mere chokerede end eleverne, men det siger jo også noget om projektets natur. Det var et eksperiment, og jeg synes faktisk, det lykkedes så godt, at jeg får overvejet nu at lave en lille bog om det her, fordi billederne er rigtig gode. Det havde jeg altså ikke forventet, men det er de.